Ja. Okay, så bliver det bare det er første. Jeg synes, det er fedt. Ej. Jeg kunne næsten se controlleren flyve gennem hele huset. Og jeg kastede den ikke, men... Det var, Og nu ved du jo, der er en jumpscare lige der, så er det jo ikke engang sjovt. det var derfor, jeg har jo ikke set den. Og jeg så ikke, hvad vej du gik. Okay. Don't play with performance mode. Ja. Nej, før vi går videre, jeg er lige nødt til at gå ud og tisse. What is wrong with this damn radio? Thanks for joining us. They are coming!